alle sammen. Mit navn er Thomas Tein. Jeg er chef for DevTeam G-Cloud, som betyder, at jeg er chef for vores Google Cloud-afdeling og hjælper virksomheden på deres Google Cloud-rejse. Min forudsigelse for 2022 er, at AI og machine learning bliver voksende. Der er rigtig mange virksomheder, der er i gang med AI-projekter. En analyse fra 2020 af AI Journal siger, at over 60% af virksomhederne er allerede i gang med AI-projekter et eller andet sted. I 2022 forventer jeg en markant øget adoption af AI. Jeg forventer, at kravene til AI bliver markant større. Der kommer til at være mere omkring governance og andre ting. Så derfor siger jeg, at AI går hen og bliver voksen i 2022. Som nævnt, så er mange virksomheder allerede i gang, men der vil være øget fokus på, at vi tager sådan nogle ting som governance ind. Det vil sige, at vi vil se begreber som ML, Ops, Model Ops, Data Ops og andre ting, som er afgørende for, at der er styr på kvaliteten, der er styr på dokumentationen, modellerne bliver vedligeholdt, de overholder de formelle krav og deslige. Data skal være i orden, fordi hvis det ikke er, du har rigtig data, så får du heller ikke den rigtige kvalitet ud af det her i den anden ende. De ting vil blive stærkere, og der vil komme øget krav til det i 2022. Ligeledes vil vi sandsynligvis se, at der kommer øget regulering inden for det her område. Muligvis på EU-plan, men muligvis også på dansk plan. Det kan være regulering inden for hvornår må vi bruge ansigtsgenkendelse, hvordan skal der være transparens i modellerne, hvordan sikrer vi, at der ikke lige pludselig skabes ulighed inden for køn, eller race, eller etnicitet, eller religion, eller whatever, at data er valide, og vi ved, hvordan det er kommet frem til de ting, de nu forudser. Så forventer jeg, at i 2022, der vil op til 30-40% af alle vores ServiceNow og Google-projekter inkludere machine learning eller AI i en eller anden form. Og det skyldes, at de her ting bliver meget mere integreret ind i løsningerne og bliver nemmere dermed tilgængelige for brugerne og dermed helt naturligt at bruge. Det er ikke kodning, det er konfigurationen. Lad mig give jer nogle eksempler. Vi har en healthcare virksomhed, et sygehus, der bruger ServiceNow Predictive Intelligence til automatisk at kategorisere tingene, automatisk at tildele opgaver og sager og opgaver, automatisk at problemløse og spare dermed tid og øge service over for kunderne. Vi har en transportvirksomhed, som bruger Googles BigQuery og deres indbyggede machine learning til automatisk at forudse, baseret på data fra mange forskellige kilder, hvordan vil transportbelastningen være på deres netværk. Så ser vi en retailer, der har lavet en lille app, hvor brugerne kan scanne deres indkøbsliste, så kan den ved hjælp af Googles Vision AI automatisk oversætte den her indkøbsliste til varer, og så kan de gå ud og finde ud af at proppe det i brugernes indkøbskurv med det samme. Og sådan er der masser af gode eksempler på, hvordan AI og machine learning kommer mere og mere ind i løsningerne. Og med det, så vil jeg gerne sige rigtig godt nytår i 2022 i de voksnes rækker.